Velkommen til vores how-to-video om, hvordan du samler vores plantekasse Land Moderne. Først vil vi vise dig indholdet og leverancen. Vi anbefaler, at du anvender handsker, da kanterne kan være skarpe. Vi starter med at samle siderne med de inkluderede vinkelbeslag, møtrikker og bolte. Husk, at spændeskiven skal sidde under møtrikken og ikke på bolten. Samle et hjørne ad gangen. I første omgang skal alle bolte og møtrikker være løse indtil de 3 første sider er monteret. Den færdigsamlede plantekasse kan være tung, så det er bedst at samle det tæt på det blivende sted. Til fastspænding af bolte og møtrikker skal du bruge en skruenøgle. Efter at have samlet 3 sider lægger du bundpladen ind i kassen, hvorefter den sidste side monteres. Nu skal fødderne indsættes. Start med at skrue den ene møtrik på bolten. Møtrikkerne skal monteres nedefra op gennem de forborede huller i bundpladen. Efterfølgende sættes spændeskiven og den anden møtrik på bolten. Dette gøres i 2 huller i hvert hjørne og efterspændes med en skruenøgle. Det er vigtigt at anvende en isoleringsmåtte for at beskytte bedet. Isoleringsmåtten tilpasses størrelsen på kassen. Læg lidt ekstra til i højden og placer måtten op ad siderne. Klip ind i hjørnerne og bugte overskydende ind i kassen. Plantekasse Land Moderne i cortenstål er ikke rustne ved leveringen. Den rustne patinering vil ske efter nogle måneder udendørs. Patineringstiden kan variere efter vejrforholdene, men kan speedes op ved at vaske siderne af med sæbevand for at fjerne olierester fra produktionen. Tak fordi du så med. Vi håber, at denne video har hjulpet dig med at forstå, hvordan du hurtigt og nemt samler vores plantekasse. Hvis du har spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.